Ja, vi er helt løbet. Han laver godt nok julespand. Det er sjovt, han vender altid modsat rundt, eller hvad? Men det er ham, der... Det er jo også, hvordan du kører det. Skal jeg næste her. Det er også lokalt i dag, der er nogen derude. Hvor er det så? Det går også over det der. Det går over inden det der. Det bliver super. Nu fyrer han bare til den. Hold så. Rolig kom til. Ja. Det er også Ui. Han har for glat sig i forhold til før. Den er alt for tung. Bilen er stor jo, men sådan er det bare, altså. Men den kan slæve det jo. Rolig for. Der ramte han der. Kom der ikke et druk på et eller andet? Hvad? Ja, men det er blevet for glat her nu. Det er jo ikke. Han kommer om nogle prøver, så skal op igen. Slap nu af for. Sådan, det er rigtig Hollywood der. Hollywood. Der er lidt til publikum der. Han kan lige holde den, mand. Han er blevet bedre til det her. Han laver... Jeg æder mig ikke til med der. Det er det, der er det sjove, altså. Det er sjovt for tung. Det er jo her sådan en stor bil. Han kan jo kun køre sådan noget. Prøv at se allerede nu. Ja. Så ser du, hvor det fordamper hen ad. Ja.